At leve livet, når man ikke kan tro. Uden tro kan man ikke leve. Ja, det må jeg sige dig med det samme. Hvis man ikke kan tro, så kan man overhovedet ikke leve. Så kan jeg heller ikke hjælpe mere. Intet hjælper de mennesker, der ikke kan tro. Jeg skal prøve at gøre det tydeligt for dig, hvorfor det er sådan. Vi bilder os ind, at Gud er et teologisk begreb, en tanke eller en naturkraft eller sådan noget. Min ven, Gud er en person, som virkelig lever og er overalt og i alle. Og hvis jeg ikke har fred med Gud, ikke har mit forhold til Gud i orden, ja, hvis jeg ikke er et Guds barn, så lever jeg uden for virkeligheden, og det er en alvorlig sag. Det var den bedste time i mit liv, da jeg som ung løjtnant i 1. verdenskrig pludselig forstod, Gud er her jo. Jeg følte mig som en, der var kørt ind i en mur. Jeg havde indtil da sagt, jeg tror på vor Herre og den slags sludder. Men jeg havde ikke forstået, at han var en virkelighed. Men pludselig stødte jeg ind i Guds virkelighed. Der er en gribende salme i Bibelen, som taler om det, at Gud er så virkelig, at man umuligt kan løbe væk fra ham. Der står, stiger jeg op til himlen, er du der? Den amerikanske astronaut Glenn har fortalt, hvordan det var en rystende oplevelse, da det blev klart for ham i rumkapslen. Gud er også her. Farer jeg op til himlen, eller rejser jeg ud i verdensrummet, så er du der. Gemmer jeg mig i den dybeste minegang, over 1000 meter nede, så er Gud også der. Salmisten siger, lægger jeg mig i dødsriget, er du der? Da jeg for et stykke tid siden fløj til Californien, havde min kone lagt et vers fra denne salme i min kuffert, som jeg læste, da jeg åbnede kufferten i San Francisco. Låner jeg morgenrødens vinger og slår mig ned, hvor havet ender, så leder din hånd mig også der. Din højre hånd holder mig fast. Gud er den store virkelighed. Og når Gud er den store virkelighed, så kan jeg ikke ustraffet lade, som om han ikke eksisterer. Hvis jeg lever, som om Gud ikke er til, foragter hans bud, ikke holder søndagen hellig, bryder ægteskabet, lyver, ikke ærer mine forældre, ikke giver Gud ære, så lever jeg uden for virkeligheden. Og så kan jeg ikke leve det virkelige liv. Se lidt på verden omkring dig. Mennesker bliver ikke tilfredse med livet, ikke engang dem, som tjener mange penge. Inderst inde er de fredløse. Det fungerer ikke i deres personlige liv, og heller ikke i deres familie. Hvordan kan vi leve livet, hvis vi ikke mere kan tro? Så kan vi ikke leve, og heller ikke dø rigtigt. Om 100 år findes ingen af os mere. Der har vi alle sammen smagt døden. Når du siger til mig, efter døden er der ikke mere, så er vi alle døde. Så overvej først, om du helst vil stole på dit eget hjerte, eller på Guds ord. Hvordan kan du se døden i øjnene, når det går op for dig? Nu kan jeg ikke tage noget som helst med af det, som jeg har samlet mig. Måske har man bygget sig et lille hus. Jeg har ikke, men andre har. Jeg har en stor bogsamling. Og alt det, som jeg har elsket, også de mennesker, som jeg elskede, kan jeg intet eller ingen tage med mig. Kun én ting tager man med sig ind i evigheden. Sin skyld over for Gud. Forestil dig, du ligger for døden, og pludselig går det op for dig. Jeg må forlade alt, kun mine overtrædelser og synder, helt fra min ungdom af, tager jeg nu med ind for den hellige og dømmende Guds ansigt. Hvordan vil du klare Guds dom, uden tro på ham, som har retfærdiggjort de gudløse? Ham skal du stå foran. Herren Jesus, der er barmhjertig, har sagt, frygt ikke for dem, der slår lægemet ihjel. Vi skal ikke være bange for det, menneske kan gøre, siger Jesus. Det er småting. Men frygt derimod ham, der kan lade både sjæl og legeme gå fortabt i helvede. Og mens det løber os koldt ned ad ryggen, siger Jesus igen. Ja, ham skal I frygte. For år tilbage levede der i Norge en berømt professor, der hed Hallesby. Jeg lærte ham at kende som en vidunderlig mand. En rigtig, solid, alvorlig nordmand. Han holdt i en uge andagter i radioen. Jeg kan forestille mig, hvordan han står foran mikrofonen og siger, måske går du stille og roligt til ro i aften, og i morgen vågner du op i helvede. Jeg må advare dig. Der rejste sig en storm af protester.
for nordmændene hører også til de såkaldt oplyste mennesker. En journalist fra Oslos største avis skrev en lederartikel, hvor han hævdede, vi er da ikke i middelalderen. Det kan da ikke være rigtigt, at en moderne institution som radioen skal benyttes til at udsende sådan noget sludder. Og når en stor avis siger sådan noget, så følger alle de små efter. Og gennem hele bladverdenen rungede det, vi er da ikke i middelalderen. Hvordan kan en professor tale om helvede? Derfor bad radioen i Oslo professor Hallesby om at forklare sig nærmere og sætte tingene på plads. Og igen trådte professor Hallesby hen foran mikrofonen og sagde, jeg skal gøre disse ting klart, og det vil jeg sige. Det kan være, at du i aften går i seng med fred i sindet, og i morgen tidlig vågner op i helvede. Jeg må advare jer. Nu kom der virkelig gang i den. Samtlige biskopper i Norge blev spurgt, findes der et helvede eller ej? Endda nyhedsmagasinet Der Spiegel i Tyskland tog emnet op og bragte en stor artikel om helvedestriden i Norge. Der var næppe gået et år efter denne helvedestrid, da jeg holdt foredrag for studenterne i Oslo og offentliggjorde møder om aftenen. Det hele begyndte med et pressemøde. På hotellet var samlet repræsentanter for alle aviserne. Så skete der det underlige, at jeg til højre for mig havde den journalist, der dengang havde begyndt hele spektaklet. Og til venstre for mig sad professor Hallesby som repræsentant for den evangeliske presse. Og så gik det naturligvis løs. Journalisten udfordrede mig straks. Pastor Busch, jeg havde en strid med professor Hallesby. Du er dog et moderne menneske. Hvad mener du? Findes der et helvede? Ja, svarede jeg. Naturligvis findes der et helvede. Selvfølgelig. Det kan jeg ikke forstå, at du siger, fortsatte han. Jeg vil meget gerne forklare det, sagde jeg. Jeg tror, at der findes et helvede, fordi Jesus selv har sagt det. Og jeg stoler ubetinget på Jesu ord. Han vidste mere end alle kloge mennesker. Guds ord siger, Gud vil, at alle mennesker skal frelses og komme til erkendelse af sandheden. Derfor taler vi om tro, for det er den vej, Gud har vist os til et virkelig lykkeligt liv og en lykkelig død. Hvordan skal vi klare livet, hvis vi ikke mere kan tro? Hvordan skal vi finde os til rette i livet, når vi ikke mere kan tro? Så kan vi slet ikke leve. Lad mig begrunde det på en anden måde. Forestil dig, at du har en sød lille guldfisk. En dag tænker du, stakkels lille dig, at du altid skal være i det kolde vand. Nu vil jeg forkæle dig lidt. Du tager den op af vandet, tørrer den med et frottéhåndklæde og sætter den i et smukt gyldent bur. Du giver den det bedste foder. Jeg ved ikke, hvad guldfisk æder, tangplanter eller sådan noget. Du giver den altså de bedste og grønneste tangplanter og siger, min kære guldfisk, sådan et smukt bur, dejlig mad og frisk luft. Nu har du det godt. Hvad vil guldfisken gøre? Vil den vifte med finderne i taknemmelighed og sige, tak, tak? Nej, det vil den ikke. Den vil derimod snappe efter luft og sprælle voldsomt. Og hvis den kunne tale, så ville den sige, jeg vil ikke være i dit gyldne bur. Jeg vil ikke have dine tangplanter. Jeg vil tilbage i mit element. Jeg vil i vandet igen. Og ser du, vores element er den levende Gud, som har skabt himlen og jorden og os. Livet strømmer ud fra dig. Sådan begynder den schweiziske nationalhymne. Gud er vores element. Og så længe vi ikke har fred med Gud, kan vi give vores sjæl et gyldent bur. Forstår du? Nutidens mennesker giver deres sjæl alt. Fornøjelser, rejser, god mad, god vin, alt. Men sjælen sprejler og siger, jeg vil egentlig ikke have det der. Jeg vil tilbage i mit element. Jeg vil have fred med Gud. Vær dog ikke så grusom ved dig selv. Vores hjerte skriger i os, til det finder ro i den levende Gud. Som fisken vil tilbage sit element, sådan trænger vores sjæl til at komme tilbage til Gud, som er vores element. Hvordan skal vi klare livet uden troen? Jeg kan kun sige, du klarer det ikke, hverken livet, døden eller evigheden. Og hvis du siger, jamen menneske klarer sig da rimelig godt, så må jeg svare dig, ja, men det er også derefter. Et menneske som Goethe, der var en smuk, klog og rig minister, og som havde alt, hvad hjertet kunne begære, sagde ved afslutning af sit liv til Eckermann, at når han talte alle de timer sammen,
hvor han havde følt en indre tilfredshed, så blev der ikke engang 3 dage ud af det. Så fredløs. Nej, man kommer ikke til at leve et virkeligt liv, hvis man ingen tro har. Det gælder om at have den rigtige tro. Alt afhænger af, om du har den rigtige, frelsende tro. Et hvert menneske har sin tro. Da jeg som ung student engang var hjemme hos min mor, kom en dag en dame, som skulle besøge min mor. Eftersom hun ikke lige var til stede, sagde jeg, desværre hun er her ikke. Du må nøjes med mig så længe. Hvor hyggeligt, sagde hun høfligt. Efter jeg havde opfordret hende til at tage plads, spurgte hun, og hvad laver så du? Jeg svarede, jeg læser teologi. Hvad, råbte hun, teologi? Hvem vil nu om dage tro? Det er da umuligt. Og så lød den gamle dame, det var i Frankfurt, hvor Goethe kom fra, den gamle Goethe, træder frem på scenen og erklærede stolt. Vi har Goethes tro. Kristendommen er passé, forældet. Siden samtaleemnet blev pinligt for mig, og jeg ikke ville begynde et skænderi med damen, skiftede jeg emne. Undskyld, må jeg spørge dig, hvordan du har det? Så sagde hun hurtigt og slog i bordet, 7-9-13. Sådan spørger man da ikke. Jeg spurgte, undskyld mig, men hvad betyder 7-9-13? Det forhindrer ulykke. Nå, forstod jeg, du har altså forkastet troen på den levende Gud. Man tror på 7-9-13 og bank under bordet. Det var dog skørt. Hvilket strålende bytte. Det gik op for mig. Alle mennesker har en tro. Spørgsmålet er bare, om det er den rigtige, frelsende tro. Vores tid siger, det vigtigste er, at man har noget at tro på. Og så siger de, jeg tror på vor Herre. Jeg tror på naturens kræfter. Jeg tror på skæbnen, eller jeg tror på forsynet. Nej, min ven, det vigtigste er, at jeg har den sande tro. En tro, der giver fred. Fred med Gud og fred i hjertet. Jeg må have en tro, som kan redde fra helvede. En tro, som jeg kan mærke, fordi den giver mig et nyt liv. Ellers er troen totalt ligegyldig. Mange mennesker troede engang på Tyskland, på riget og på føreren. Og hvad kom der ud af det? Ser I da ikke, at der findes falsk tro? Det gælder om at have den sande, frelsende tro. Den sande, frelsende tro, det er troen, sagt med få ord på Jesus, den levende Guds søn. Tro på Jesus Kristus. Ikke på en religionsstifter, dem er der bunkevis af, men på Jesus Kristus, den levende Guds søn. Og nu vil jeg tale om det, som fører til den frelsende tro på Jesus. I Bibelen fortælles også en vidunderlig historie, hvor denne frelsende tro på Jesus bliver demonstreret for os. Følg med mig i tankerne cirka 2.000 år tilbage, uden for Jerusalems byporte, til Golgata-højen, til hovedskalstedet. Tag der ikke af menneskemængden, der skriger og råber. Tag der ikke af de romerske soldater, som holder vagt og rafler om de dømtes tøj. Men se op over det hele. I midten på et kors hænger Guds søn, sømmet fast. Ansigtet er blodigt af tornekronen, som er trykket ned over hovedet på ham. Der hænger Gud, og til højre for ham hænger en morder. Ham havde man også dømt, og ham til venstre også. Men så bliver det mørkt. Døden kommer nærmere. Så begynder en af disse mordere pludselig at skrige. Hør her, du har sagt, at du er Guds søn, du er der i midten. Hvis du virkelig er Guds søn, og ikke bare en løgner, så gå ned af korset og hjælp også mig. Jo, det kan man forstå. I dødsangsten siger mennesker ting, som de måske ikke ville have sagt ellers. Men så blander den anden sig. Han taler forbi Jesus og hen til den anden morder og siger, og du frygter stadig ikke Gud. Det er begyndelsen. Man forstår, at Gud er hellig og forfærdelig. Da bomberne faldt ned over vores by under 2. verdenskrig, blev folk ude af sig selv. Måske er det kirkens skyld. Kirken havde ikke fortalt, at Gud kan være forfærdelig, og at han kan tage sin hånd tilbage. Og du frygter endnu ikke for Gud. Man skulle råbe det ud over vores store byer. Og I frygter stadig ikke for Gud. Man skulle skrige det ind i kontorerne og forretningerne. Og I frygter stadig ikke for Gud. Man skulle sige det til de unge mennesker, som lever i løse parforhold. Og I frygter ikke Gud. Hvordan forestiller I jer, det vil gå? Er I blinde? Det er begyndelsen til tro, at jeg erkender Guds forfærdelige hellighed.
Og så siger denne røver, denne forbryder videre, vi er dømt med rette. Vi har jo fortjent det. Det er det andet, som fører til den frelsende tro. Han bekender sin egen skyld. Jeg har mødt mange mennesker, som siger til mig, jeg kan ikke tro. Jeg spørger dem, har du nogensinde forstået, at du er skyldig over for Gud? Nej, jeg gør det så godt, jeg kan, og mere kan man da ikke forlange. Så svarer jeg dem, så længe du lyver for dig selv på den måde, kommer du aldrig ud i lyset. For nylig mødte jeg en, som også sagde til mig, jeg gør, hvad jeg kan, og det er godt nok. Så gik jeg ham i møde og sagde, tillykke. Det kan jeg ikke sige. I mit liv er der meget, som ikke er, som det burde være. Han svarede, naturligvis, hvis man tager det meget nøje. Nå, sagde jeg, Gud tager det nøje, så lyv ikke for dig selv på den måde. Ser du, du kommer først til den sande frelsende tro, når du kalder synden for synd, når du kalder dine løse seksuelle forhold for hor, når du kalder dit sidespring for ægteskabsbrud, når du holder op med at kalde dine løgne for snuhed, men kalder dem løgn, når du holder op med at kalde din egoisme berettiget, men indrømmer, at du er din egen Gud, og at det er afguderi. Det er det andet skridt, som fører til den frelsende tro, at jeg kalder min synd for synd, og træder frem for Gud og siger til ham, Herre, jeg har fortjent din dom. Det er forfærdeligt, hvordan vor tid bilder sig selv ind, at alt er i skønneste orden. En gang vil Gud rive masken væk fra vores ansigter. Og nu taler røveren ikke længere forbi Jesus, men siger til Jesus, du har intet ondt gjort. Hvorfor hænger du her? Og i dette øjeblik går det op for ham. Han hænger jo for mig. Han bærer min skyld væk. Så kan han kun råbe, Herre, tænk på mig, du konge, når du kommer i dit rige. Det er det tredje. Han tror, at Jesus kan frelse, fordi han dør i vores sted. Og så siger Jesus, sandelig siger jeg dig, i dag skal du være med mig i paradis. Ser du, det er frelsende tro. At Guds hellighed går op for mig, at jeg anerkender min egen fortabthed, og at jeg ser, at Jesus, der dør på korset for mig, er min eneste chance. Uden denne tro kommer du ikke til virkelig at leve livet. Men med denne tro kommer du bestemt til at leve et helt og sandt liv. Andet kan jeg ikke sige. Jeg bliver ofte beskyldt for at være temmelig ensidig. Jeg kan kun svare, undskyld, men der findes kun denne ene måde at klare livet, døden og dommen på, at jeg, en synder, kommer til Jesus, i bod bekender min synd og tror, at det flød for mig dit dyre blod. Det tror og griber jeg. Det gør for mine synder bod, at Jesus dør for mig. Jeg håber, at du aldrig mere glemmer denne sætning. Jesus døde for mig. Når du står op i morgen tidlig, skal du minde dig selv om det igen. Jesus døde for mig. Når du i morgen er på arbejde, skal du midt i travlheden tænke, Jesus døde for mig. Så vil det ske af Guds nåde, at du beder til ham og siger, for mig, så må jeg også tro. I det øjeblik, hvor du begriber det, er du et Guds barn. Jesus siger, jeg er døren. Den, der går ind gennem mig, skal blive frelst. Vel, nu vil jeg sige noget helt tredje. Nu vil jeg komme ind på det, som mange siger til mig. Ja, Pastor Busch, men jeg kan stadig ikke tro det, du siger. Jeg hører det, og det lyder godt, men jeg kan stadig ikke tro. Det vil jeg nu svare på. De mennesker, der siger sådan, vil jeg dele ind i fire grupper. Først, fordi de ikke er religiøse. Til den første gruppe hører de mennesker, som siger til mig, jeg kan ikke tro, for jeg er slet ikke religiøs. Du er religiøs præst, men ikke mig. Til det siger jeg altid, jeg er heller ikke religiøs. Altså, jeg har ikke meget til overs for klokkeklang, røgelse og den slags ting. Jeg er glad for, at jeg i de seneste år i Essen altid prædikede i en sal, hvor der kun var et hornorkester. Der var intet orgel og ingen klokker, og jeg har ikke savnet det. Jeg har ikke noget imod den slags, men jeg behøvede det ikke. Så lidt religiøs er jeg. Da Jesus, Guds søn, var her på jorden, var der mange religiøse mennesker. Der var skriftkloge, præster, farisæere,
alle sammen meget religiøse mennesker. Sadukæerne var eksempler på mere liberale religiøse mennesker. Det er dem, som i dag siger, jeg søger Gud i naturen. I nazitiden sagde de, i vores fane flammer Gud, men alle er de religiøse. Og disse religiøse mennesker korsfæstede Guds søn. Han passede ikke i deres kram. Og så var de totalt irreligiøse mennesker. Ludere, sortebørshandlere, Bibelen kalder dem tollere, håndværkere, der måtte kæmpe for det daglige brød. En fornem mand, Zakæus, som havde tjent gode penge. De var alle sammen helt irreligiøse mennesker. De kom til Jesus. Hvorfor? De vidste, vi er skyldige over for Gud. Vores liv er ikke godt. Og der kommer en frelser, som kan gøre os til Guds børn. Så troede de på ham. Herren Jesus er ikke kommet for at gøre religiøse mennesker endnu mere religiøse. Men Herren Jesus er kommet for at frelse syndere fra døden og helvede og gøre dem til Guds børn. Og når mennesker siger, jeg kan ikke tro, for jeg er ikke religiøs, så kan jeg sige til dem, I har den største chance for at blive Guds børn. At vi er syndere, det ved vi ganske udmærket. Men Jesus døde for mig. Jeg siger endnu en gang, Jesus er ikke kommet for at gøre religiøse mennesker endnu mere religiøse, men for at gøre fortabte syndere til den levende Guds børn. Det andet, fordi de ikke vil tro. Den anden gruppe består af dem, som godt nok siger, jeg kan ikke tro, men som i virkeligheden, hvis de havde været helt ærlige, skulle indrømme, jeg vil ikke tro. Hvis de skulle komme til tro, måtte hele deres liv forandres, og det vil de ikke. De ved, at alt ikke er, som det skulle være i deres liv. Men hvis de skulle blive Guds børn, så måtte det komme frem i lyset. Nej, det ville de ikke. De ville se dumme ud i kollegernes øjne. Og hvad ville deres familie sige, hvis de pludselig blev kristne? Nej, så hellere lad det være. Og hvis du møder mennesker, der siger til dig, jeg kan ikke tro, så se dem godt an, om de ikke snarere skulle sige, jeg vil ikke tro. Der er en rystende fortælling i Bibelen. Guds søn Jesus sidder på oliebjerget. Foran ham i dalen ligger byen Jerusalem i et herligt solskin. Over byen hæver tempelbjerget sig, hvor det storslåede tempel var, som selv hedningerne sagde, burde regnes med til verdens vidunder. Alt dette ligger foran ham. Men pludselig ser hans disciple, hvordan tårerne løber ned af Jesu ansigt. De ser overrasket og spørgende på ham. Og så udbryder Herren Jesus de ord. Jerusalem, Jerusalem, du som slår profeterne ihjel og stener dem, der er sendt til dig. Hvor ofte vil jeg ikke samle dine børn, som en høne samler sine kyllinger under vingerne, men I ville ikke. Nu er I under Guds dom. Jeres by bliver lagt øde. Det er et af de mest rystende vers i Bibelen, men I ville ikke. Jerusalems indbyggere sagde også, vi kan ikke tro. Men de ville ikke tro. Ser du, den som ikke vil tro, behøver heller ikke. Lad mig sige det igen. I kirken er der alle former for tvang. Men i Guds rige er der kun fuldstændig frivillighed. Den som vil leve uden Gud kan gøre det. Gud tilbyder sig til os, men vi kan afvise ham. Vil du leve uden Gud? Det kan du. Vil du leve uden fred med Gud? Det kan du. Vil du leve uden at bede? Det kan du. Vil du leve uden Bibelen? Det kan du. Vil du overtræde Guds bud? Det kan du. Vil du vanhellige søndagen, hore, drikke, lyve, stjæle? Det kan du. Den, som ikke vil modtage den frelser, Gud har sendt, for at frelse syndere, kan afvise ham. Den, som vil til helvede, kan komme det. Hos Gud er der ingen tvang. Kun skal du gøre dig klar, at du selv må tage konsekvenserne. Gud tilbyder dig gennem Jesu tilgivelse for synderne og fred. Du kan sige, det har jeg ikke brug for, det vil jeg ikke have, og så må du leve sådan. Men tro ikke, at du i dine sidste 5 minutter i dit liv, når du skal dø, stadig vil kunne tage imod det, som Gud i hele dit liv har tilbudt dig. Du kan afvise Guds fredstilbud i Jesus, men så må du i alle evigheder leve uden fred med Gud. Og det er helvede.